Til kommende sæson introducerer vi også en ny kolbrugtolerant sort, der hedder DK Plastik. Den udmærker sig ved at have et rigtig flot forholdstal, hvor den klarer sig på niveau med ikke kolbrugtolerante sorter. Og det er sådan set sjældent, at vi ser kolbrugtolerante sorter, der klarer sig så fint. Den vokser godt til i efteråret og starter på har en medium rangering i forhold til genstart i foråret, og så har den også en god stængelstyrke, så den modvirker lejesæde. Så det er i hvert fald også en sort, vi forventer rigtig meget af og glæder os til at introducere.